Hej og velkommen til første afsnit af en række videoer, jeg har lavet omkring performance i SOLIDWORKS. Og hvordan man kan bruge nogle værktøjer i SOLIDWORKS til at identificere, hvilke komponenter, samlinger, konstruktionsmetoder, der tager længst tid, eller bruger mest tid, fylder mest i rammene, når I arbejder. Så på den måde kan I få måske noget, der bliver mere tåligt at arbejde med. Den første af dem, som sagt, den kommer til at handle om noget, der hedder Performance Evaluation, som er en rapport, man kan få SOLIDWORKS til at lave, og noget, der hedder Assembly Visualization, som er en måde at visualisere på, hvorhenne problemerne ligger. God fornøjelse. Assembly Visualization og Performance Evaluation er to værktøjer, som er rigtig gode i jagten af, hvad er det for filer, hvad er det for samlinger, der sluger mest af min performance. Jeg har lavet en lille samling her, som jeg vil åbne. Og I ser, den er i gang med at load dem nu. Den loader komponenterne lige nu. Det har taget cirka 10 sekunder. I kan se, jeg har sat den til at load i lightweight. Og samtidig med har jeg sat den til, at den slår assembly settings til. Og det vil sige, det er jo nærmest den hurtigste måde, jeg kan load tingene på. Vær opmærksom på, at ting som flexible subassemblies, de kan kun loades fully resolved, fordi de anses som en del af den samling, der bliver åbnet. For at få lidt mere at vise, så slår jeg lige assembly settings fra. En af de ting, den blandt andet gør, det er, at sætter den til shaded with hidden lines, eller hvad hedder det, visible lines removed. Nu sætter vi lige dem på, så der kommer lidt mere på der. Og jeg sætter det hele til fully resolved. Og jeg klikker her, lightweight to resolved, og det tager jo selvfølgelig lidt tid. Så den her tid, jeg nu bruger på at loade ting via fra lightweight to resolved, det vil dem, hvis jeg havde loadet det fuldt, være nogle af de ting, jeg skulle bruge tid på. Sådan der. Den er ved at have loadet det hele. Vi kan også over i Open SOLIDWORKS se, at træet er blevet en del længere. Jeg har fået det hele med. Og nu begynder tingene at blive lidt tungere og dreje rundt. De her to værktøjer, de er rigtig gode til at fortælle mig, hvorhenne ligger, eller hvad er de ting i min samling, der gør, at tingene de er tunge. Så jeg starter med den, der hedder Performance Evaluation. Havde jeg åbnet den i Fully Resolved fra starten af, så vil den formodentlig da have poppet op og sige, god idé lige at kigge på Performance Evaluation. Så den kigger vi på her. Og den fortæller mig forskellige ting. Kigger vi i selve den her rapport, vi får, så det første, den viser mig her, det er jo, hvad for nogle dele, der har taget længst tid om at åbne. Og der kan vi se, at vi har faktisk en part, der har taget længere tid om at åbne end den største subassembly. Den har faktisk næsten taget dobbelt så lang tid om at åbne. Vi kan klikke Show these files, og så kan få en liste over dem alle sammen. Jeg har her en indikation på, at om der er dele, der er i en ældre version. Det kunne være, at ikke alle vores filer i den her samling, de er opdateret til den nyeste version, eller nyeste version i den forstand, den version, jeg sidder og åbner tingene i. Det kunne godt være, at jeg havde nogle af filerne, der var lidt ældre. Når jeg åbner ældre filer i en nyere SOLIDWORKS, så tager det lidt længere tid at åbne dem, fordi under åbneprocessen, så konverterer den også filerne til den nyeste version. Og det tager selvfølgelig lidt længere tid, og det tager selvfølgelig lidt ekstra RAM at bruge. Så har vi Display Performance, og derindunder har også Graphical Triangles. Og her har vi jo så de dele, der fylder mest i grafikken. Og det er i forhold til de her Graphical Triangles, som er små trekanter, der beskriver den geometri, du har på skærmen. Jo flere trekanter der er, jo finere er geometrien ofte på skærmen. For eksempel, hvis jeg har en cylinder, hvis jeg har scoret den helt ned i dårligste image quality, så bruger jeg færre triangles, skruer jeg den op i fineste, så bruger jeg en del flere triangles. Jeg kan her se, at den model, eller den part, jeg har taget længst tid om at åbne her, er faktisk også den, der fylder mest i grafikken. Jeg har her også mulighed for, nu kan jeg jo gøre det her, sige show files, for en liste over de parter, der fylder mest i min samling.
Og jeg kan se, at nogle af dem de fylder faktisk en rigtig del mere end mange af de mindre hernede af. Så det er nok en af de ting, jeg oftest kigger på, det er at tage de første 5-10 af de her dele i min samling og kigge på, hvorfor fylder de så meget mere. Jeg får en indikation om også her, at jeg faktisk har 26 parter, der har en højere image quality end godt er. Så dem får jeg som en liste her, og kan også kigge på dem. Nu vil vi kun lige tage nogle af de første. Det andet, jeg egentlig får at vide her, og det er jo den, jeg slog fra, jo, det er jo den her med Large Assembly Settings, at den her fortæller mig, at jeg egentlig har sat Large Assembly Settings til at blive slået til, når jeg har 500 komponenter, og jeg i den her allerede har 1114 dele. Så dermed så har jeg jo overskrevet det for mig satte til, og hvornår skal jeg bruge Large Assembly Settings. Længere nede får jeg så at vide, at jeg i og for sig har 1049 unikke parter. Jeg har, komponenter. 276 af dem, de er unikke. Så flere af delene indgår i den flere gang. Men jeg kan også se her med, at der er cirka 7300 bodies. At flere af de parter, jeg har herinde, faktisk indeholder en multibody. Det kunne være en samling, der var blevet gemt som en part og hævet ind. Det kunne være en part, der er importeret i så dårlig stand, så den kommer ind som surface bodies, altså overflader og ikke som en solid. Eller en importeret, som indeholder som sagt flere solider end bare en enkelt part. Jeg kan se, hvor mange subassemblies der er. Og forskellige andre ting hernede. Blandt andet sådan noget som, hvor mange mates har jeg på topniveauet. Og hvor mange af dem bliver egentlig evalueret af dem. Begynder jeg for eksempel at sætte flere af dem her til at være flexible, så vil I se, hvordan den her stiger. Slår jeg de her flexible til at være rigid, så vil mængden af mates, der skal gennemregnes på samlingsniveau, blive faldende. Jeg kunne så hernede fra hop over i det, der hedder Assembly Visualization, et ret svært ord for os danskere at sige. Eller jeg kan gøre det heroppe. Lige nu er jeg herinde, så jeg kan lige så godt gøre den her vej igennem, men ellers finder jeg den altså heroppe i toppen under Evaluate. Assembly Visualization er i og for sig ikke kun til at kigge på performance, men er til at filtrere i din samlinger. Og det kunne være, nu har jeg sige, nu bruger den jo til performance, men vi kan da lige prøve at se, hvad den ellers kan bruges til. Jeg kan her sige, jeg kan godt se, hvorfor nogle af mine dele vejer mest. Jeg kunne kigge på masse, densitet, volumen, areal og masser af andre ting, jeg kan filtrere ud fra. SolidWorks volumen. Jeg kunne kigge på forskellige andre ting. Det kunne være, hvem har lavet den. Er det spare parts eller wear parts osv. Så alt, hvad jeg har properties, kan jeg også bruge til at filtre med. Og så kan jeg alt efter, hvad jeg har, sortere dem her. Nu er de sorteret efter quantity, altså antal. Eller hvad for en vejer mest. Der er nogle af dem, der vejer mere end andre. Og ved at klikke her eller more, så kan jeg adde flere kolonner osv. I det her tilfælde vil jeg godt bruge den her performance analysis del i den. Og det den egentlig gør, den slår tre ting op for mig. Den slår min total graphical triangles. For den part op, det vil sige ikke kun den ene gang, den bliver brugt, men alle gangene, det vil sige, at den her, der har jeg for eksempel en part, den indgår 81 gange. Da den indgår 81 gange, så vil den fylde så også meget fælles i graphical triangles. Så har vi, hvor lang tid tager den at åbne, og hvor lang tid tager den at rebuild. Så det at være langt rebuild-tid betyder ikke altid, at den også fylder mest. Så man kan se, at den her nede var måske også en, der var værd at kigge på, fordi den rebuilder har en rebuild, længere rebuild-tid, end faktisk den oppe i toppen. Men lad os kigge på den første af dem. Det kan jeg gøre ved at klikke her, vælge Open, og så kan jeg åbne den direkte inden fra min Assembly Visualization, som så gør det lidt nemmere at tage tingene. Den her boks, der kommer frem her, indikerer allerede for mig, at den her fil det har været noget, der er importeret, og det er muligvis derfor, der er fejl i den. Altså, det er den klassiske her med, at der er en samling, der er blevet gemt som en part, og så er
blev hun hævet ind igen bagefter. Jeg har her en blanding af masser af solid bodies og surface bodies. Og jeg har faktisk en ret stor del af surfaces, eller hvad hedder det, bodies herinde. Jeg har faktisk over 1600 af dem. Så selvom man gemmer den som en part, så skal den faktisk, specielt i grafikken, betragtes som en mindre samling. Og alle de steder, hvor I har blå kanter, det er en indikation på, at det her det er ikke solidt, men det er i surfaces. Og det vil sige, at I vil opstå nogle problemer, for eksempel hvis jeg snitter i den her, hvis I skal lave en kavitet af den, hvis I skal trække en fra en anden, I skal ekstrudere op til den osv., kan der opstå problemer, når der er ting, der er gemt i surfaces, som hellere skulle være i solid. Jeg lukker den her ned igen, fordi bund og grund, så skulle man ind og finde den samling, den var gemt ud fra, og så gemme den på den rigtige måde, for at, hvis man ikke kan få hele samlingen ind i stedet for. Det næste af dem, den fylder lidt mindre, den fylder lidt over halvdelen af, hvad den første fyldt i grafikken. Til gengæld har jeg 81 af dem, og jeg kunne prøve at åbne den og så se, hvad der egentlig sker med den. Igen en part, der er blevet importeret, og den her den er endda blevet importeret så dårligt, så jeg kun har den i surfaces. Og det kan skabe forskellige problemer. For det første er den image quality, den er importeret med, ret høj i forhold til de andre dele. Så jeg kunne gå ind her under image quality og sætte den længere ned. Nu er den faktisk allerede sat langt ned, og den fylder stadigvæk ret meget. Så den detaljeringsgrad, der er på den, er måske ikke nødvendigt. Skal jeg have et fuldt gevind på? Skal jeg have torkfordybning med, så den ser ud, som om det var en skrue direkte? Det første i hvert fald, det er, at den skal rettes, så der ikke vil være fejl i den. Så en god idé er altid højreklik på sådan en her, og så vælge Import Diagnostics. Og så køre en diagnose på den, og for at se, om man kan rette i den. Jeg tror nu ikke, det kan lade sig gøre, fordi der er noget med de her. Der er en flade herinde, jeg kan se, når jeg klikker på den, så kan jeg faktisk se, at der er en usynlig flade. Det er et tegn på, at der er et eller andet, der er galt. Og prøver jeg at snitte i den, og det er jo så ikke herinde, men det er jo oftest, når jeg så har samlet det hele, skal til at lave en 2D-tegning, lægger et snit ind, så får jeg en fejl her. Og den fejl, den får jeg ikke kun her, men den fejl får jeg altså også, hvis jeg bruger den i en samling, og jeg så kommer til at snitte igennem. Enten den ene vej eller den anden vej, så vil jeg få den her fejl, og så får jeg ikke lov til at snitte den. Så det betyder ikke kun noget som parten, også som samling, men i hvert fald også som tegning, at der kan være ting, der lige skal rettes her. Så de her to ting, dem vil jeg i hvert fald rette op på, som i hvert fald giver en bedre performance, også bedre stabilitet, for I kan se, der er fejl i modellerne. De er ikke kun tunge at load ind, de ikke fylder meget i grafikken, men de har faktisk også, at der er fejl i dem. Jeg prøver den næste. Den ser sådan her ud. Og ja, den kan man måske ikke gøre så meget ved. Den ser rigtig, rigtig fint lavet ud. Jeg kunne gå op og kigge på, hvordan ser image quality'en ud, måske for at få lidt mere ud af den. Image quality, den er allerede ret lavt nede, så den ser egentlig ud til at være rigtig, rigtig fin. Så den vil jeg egentlig holde mig fra. Sådan der. Men jeg kunne tage den, vi havde, som havde en lang rebuild-tid, for eksempel den her nede, og sige, hvad er det for noget? Jamen, det er denne her. Ja, okay. Der er måske en grund til, at den har en lang rebuild-tid i forhold til de andre, i forhold til den kompleksitet, den har. Den har både indeholder helixer og sweeps, som ofte vil gøre tingene, de bliver lidt tungere, og den indeholder nogle forskellige patterns. Så det er måske okay, at den er, som den er. Jeg kunne måske spare lidt på hvad siger, mine trekanter, mine graphical triangles, det kan jeg næsten ikke engang. Jeg har allerede været inde og køre den godt ned i størrelsen. Så der er ikke så meget mere at gøre med den. Men på den måde kan jeg bruge min assembly visualization til at gennemgå min samling for at finde ud af, jamen, hvorhen er det, jeg lægger mest kræfter i form af grafik og kræfter i forhold til RAM, og også i forhold til åbne lukketid. Så assembly visualization i kombination med performance evaluation er nogle rigtig gode værktøjer, som jeg anbefaler jer alle til at bruge, når I jagter
performance i at samling, når den begynder at blive langsom, og finde ud af, jamen, hvorfor tager den egentlig længere tid om at regne igennem, hvorfor, eller hvorhen kan jeg hente noget performance.